nzuri, tukimaanisha kwamba tunashirikiana vizuri, lakini pia urafiki wetu una matunda, kwa sababu tunanufaika sana kutokana na urafiki wetu. Wanafunzi wetu wanatumia kompyuta, lakini pia kuna viti, kuna meza. Mimi naitwa Mwalimu Msalehe atoa Msangi, ni miongoni mwa walimu wa shule hii ya Lushoto Sekondari. Jeg hedder Msalehe, jeg er lærer her på Lushoto Secondary School. Jeg blev ansat her som nyuddannet for 2 år siden i 2013. Det jeg gerne vil sige er, allerførst vil jeg gerne sige, at det er virkelig godt, at skolen har modtaget de her computer og alt det andet udstyr, såsom kvalitetsbord, stole. Gennem det her gode samarbejde med partnere i Danmark og med myndighederne her i Tanzania. Det er et stort samarbejde, men det er også et stort venskab, og det hele bærer frugt. Eleverne lærer meget. De har adgang til mange forskellige emner på computerne. De opnår store kompetencer i selve håndteringen af computeren. Men vi har også været i stand til at skaffe forskellige programmer, der virker, selvom de er offline, således at vores studerende kan få en masse informationer. Et godt eksempel herpå er en karta. Heri er der en masse faglige emner, eleverne kan tage fat i. Geografi, biologi, historie, politik og meget mere. Alt dette er muliggjort af vores samarbejde. Vores samarbejde er godt for disse her unge mennesker. De får meget ud af det. Mange tak. Nikiwa kama mwalimu katika shule hii, niwaombe watu wa Denmark, lakini pia watu wa Jamhuri ya Muungano, ili urafiki wetu na undugu wetu uweze kudumu, ili basi vijana wetu waweze kukua vizuri kitaaluma na waweze kupata manufaa mengi kulingana na ushirikiano tulionao. Nashukuru sana.